Vi skal jo prøve at være så dygtige. Vi skal jo have op på det titel. Ej, spiller ud over mig selv. Ja, yeah. Hej, velkommen til I Love Cocktails. Mit navn er Leonardo, og i dag har jeg besøg af Katrine endnu en gang. Yes. Vi skal i dagens afsnit snakke omkring, hvordan det gik hendes date sidste gang. Ja. Nej, det er selvfølgelig ikke det, vi skal nok komme ind på det, men det vi skal snakke om, det er jo selvfølgelig, hvordan man laver en Mai Tai, og det er derfor, du klikkede ind. Yes. En Mai Tai. Hvordan gik det egentlig for den date? Jamen, jeg tror, at næste gang, så er det nok sådan en lidt mere fancy en, jeg skal imponere med. Ja, altså, hvis du gerne vil høre alle detaljerne, så er du altså nødt til at subscribe, for så snakker vi om det næste gang. Ja. men ja, okay, nok om det. Ja. Det gik, hun var okay, men det var ikke en anden date. Nej, eller måske, så tror jeg, jeg skal i hvert fald kunne imponere lige lidt bedre. Vi skal nok ikke afsløre for meget. Nej. Okay. Mai Tai. Bare lige for at starte ud med at sige en ting. Mm. Der er ikke én opskrift til Mai Tai. Der er nogle mere simple udgaver, og der er nogle, hvor det er super simpelt, men det kan også gå rigtig galt. Og grunden til, at jeg laver den her, det er, fordi selvom det går lidt galt, så kan du stadig redde den hjem. Og det er den, det kan vi godt lide. Det er det. Fordi der er mange, der vil sige, i hvert fald hvis det er bartender, som har arbejdet i en cocktailbar, de vil sige, det her det er lidt for tropisk til min smag. Og det er også rigtigt nok. Men når man kommer ud til herre fra Danmark, så er det her en version, der går lige i hjertet. Det er jeg sikker på, at det også gør med mig. Og så kan man håbe, at det også går lige i hjertet på en date, måske? Det er det. Så det her det er en drink, som er spritet, men du kan ikke smage. Som man skal passe på. Det er en af dem, hvor du tænkte, hvad var det, jeg lavede i går? Ja. Hvor mange var det nu, jeg drak? Basen i en Mai Tai er basalt set rom. Det er to slags rom som minimum. Man kan godt komme lidt mere på, men tommelfingerregel, en hvid rom og en mørk og helst spice rum. Og spice, det er typisk de her krydder, jamaicanske noget for os, som, og når vi siger spice, så kan det være lidt med kanelsmag. Selve målene af de øvrige ting kommer lidt an på, hvilket rum du bruger. Okay. Men i dag så bruger vi noget, der hedder chakrom, og den er meget krydret, og det betyder i normale termer, den smager lidt mere af kanel. Ja, spændende. Så den er lidt julet, om man vil. Perfekt. Så derfor skal vi være forsigtige, fordi den er meget sød i forhold til mange andre ting. Ja, så man kan faktisk sådan sige, hvis det er vinter, så kan man tage en, der er lidt mere krydret, og så om sommeren en, der måske er lidt mildere, eller hvordan? Nej, altså det fungerer sådan så, at nogen er mindre søde end den her. For eksempel tager du Captain Morgan, ja. De har en spice rum. Den, det er ikke en, jeg kan lide personligt, men den er slet ikke sød på den her måde. Okay. Hvis jeg i hvert fald husker, det er i hvert fald den jamaicanske, jeg tænker på. Den er helt sorte. Den er ikke lige så sød som den her. Så det er simpelthen bare at lege rundt derhjemme med forskellige smag, hvad man kan lide. Ja, så det bare for at gøre en lang historie kort. Hvis du er i tvivl, så leg med en centiliters forskel i sukkeret, hvis du skal bruge sukker. Okay. Godt. Så det vi kommer til at gøre, vi skal have, hvad hedder det? 3 centiliter. Ja. Undskyld, 2,5. Jeg sover i timen dag. Prøv bare at gøre den endnu mere stærk. 2,5. Yes. Og hvad har vi her? Der har vi en træer. Jeg har derovre. Ui. Uden at spille så meget. Hvad en tro? Skal der is i? Ja, det kan du godt gøre, men jeg vil gøre det til sidst. Okay. Men du er velkommen til at gøre det nu. Det gør ikke nogen forskel. Vi gør det bare ikke til sidst. Sådan der. Og det samme er spiceflom. Og jeg kommer lige til at forsvinde lidt, fordi jeg har glemt, at vi skal selvfølgelig have noget sukkervand. Aha. Men I kan jo nyde udsigten, mens jeg går væk. Lave lidt elevatormusik. Og det var du hurtigt til. Ja, så langt væk. Imponerende. Nå, jeg stille den herovre sådan. Ja. Godt. Ja. Det var meget god elevatormusik. Ja, lidt du du du. Nå, videre. Ja. Amaranth. Yes, det her. Det kan man, det er mandelikør. Hvis I bruger sirup, er ekstremt forsigtig. Fordi hvis der er mere end 1 centiliter, så bliver det næsten udrikkelig. Fordi den bliver for parfumeret og overtager simpelthen smag. Ja, det vil vi ikke. Hvis det er likør, kan man godt tillade sig at give den lidt mere. Ja. Vi starter med 1 nu. Fordi at nu har vi allerede noget, der er sødt. Så vi starter med 1. Ellers ville jeg give den 1,5, hvis jeg havde en anden rom. Så i den mørke del.
Og så kan det godt være, at vi retter det til. Ja, det er fint. Godt. Og så skal vi have 5 cl ananas juice. Og det her kontroverserne. Det er smukt. Men det her mange af alle uenige, der ikke skal ananas juice i. Og det behøves der ikke, men det hjælper i hvert fald på. Så det giver lige lidt ekstra hula hula. Fantastisk. Godt. Ja. Noget lime juice, 2 centiliter. Vender vi den om igen. Lidt mere. Så vi skal jo prøve at være så dygtige. Vi skal jo have op på det tidspunkt. Ej, jeg spiller ud over mig selv. Ja, yeah. Godt. 1 centiliter. Og igen, det er simpelthen fordi, vi har en sød rom. Så derfor vil vi gerne være forsigtige med, at den ikke bliver for sød, plus vi også er juicy. Godt. 1 centiliter. 1 centiliter. Jeg har endelig mødt sådan nogen, der, som ryster mere, end jeg gør. De er så nervøs. Nej. Ja. Nå, vi har kun én ingrediens, vi ikke har brugt. Det er den her fancy. Ja, og grunden til, at vi har den, det er bare så, I kan se, hvordan I gør det alternativt. Okay. Vi kommer ikke til at bruge den. Vi kommer til at bruge noget andet. Det viser jeg lige om lidt. Hvis du bare fylder op med is, shaker. Så vender vi den op, som altid. Og giver den gas. Det er okay. Ja. Og skal den have en kung fu? Godt, så klar. Ja. Ruller sleeves op her. Sådan der. Nej. Det der skal vende væk fra dig. Sådan der. Sådan der. Bum, det var den magiske. Yeah, jeg tror det er første gang. Så hvis I kan det hjemme, så klap. Eller... Yeah. Endelig. Eller bare skal kudos i kommentarfeltet. Ja, men det viser også bare øvelse. Gør mester. Så vi skal smage. Ja. For nu er så laver vi en grundregel. Hvis folk ikke smager, så får de sådan en hak over fingrene. Åh oh, nej, så får jeg røde fingre. Mmm. Kan jeg godt lide. Så lige nu er den ikke så sød. Man kunne godt have givet den 0,5 centiliter mere. Mm. Men vi kommer til at tilføje lidt mere søde, og hvis vi havde brugt grenadine, så havde vi også haft nok søde i forvejen. Så vi skal hælde den op i sådan et her glas. Ja, og der skal lidt is i. Bør jeg udefra. Helt top. Helt top. Sådan der. Måske lige med. Så. Åh. Nej, lækre, det er spejl, vi skal ud og flyve. Yes. Kan du se det tomrum der? Der må du gerne give den en enkelt isterning mere. Ja. Og I kommer til at se hvorfor lige om lidt. Så hvis vi havde grenadine, så ville vi hælde op på toppen, og det har vi jo. Men vi har noget, der er lidt bedre, som er vores kirsebær. Ja. Mm. Og lad være med at købe den billige fra Fakta, som kommer i en karton indpakning. Nej, køb det. Det er risalemang. Det præcis. Det skal ikke være risalemang-drik. Præcis. Så tager vi en ske her, ja. Og nu kan du se, at jeg har det her, så, så skal du jo nærmest ryste over. Ja. Og så bagefter et kirsebær. Det her det vil give automatisk mere sødme. Og det dufter fantastisk. Og det bedste af det hele, hun rammer faktisk glas. Ja, endnu en sejr. Det er nok, fordi det går i slow motion, fordi det er så tykt. Ja, og så skal vi lige have kirsebæret på toppen. Ja. Så jeg kan få det skidt. Ish. Fantastisk. Nå, men vi er ved at slutte af nu, og hvis I gerne vil vide, hvordan det gik hendes date, så følg med til næste afsnit. Hvis I igen er interesseret i andre cocktails, så må I også sige til, hvad I gerne vil have, vi laver. Mm, meget gerne. Vi siger tak for nu, ja. Og tak fordi I kiggede på. Hej.